Storbylandsbyen på Marienlystvangen, tæt på det store universitetshospital i Skejby, er Danmarks første storbylandsby, hvor socialt udsatte bor dør om dør med almindelige lejere. På området er 20 træhuse med 40 lejligheder spredt omkring det store fælleshus. Storbylandsbyen er et projekt mellem Aarhus Kommunes Social Udviklingscenter og Østjysk Bolig. 20 beboere er visiteret gennem kommunen, og resten har søgt en lejlighed på normal vis gennem boligforeningen. Tanken bag projektet har været at skabe et socialt fællesskab, som kan være med til at bryde den isolation, som mange socialt udsatte har levet i. I det fjerde og sidste program fortæller Bente og Jan blandt andet om bestyrelsens arbejde og de udfordringer, der har været gennem årene. Bente Østergaard, ja. Du bor i Storebylandsbyen, og du har været med lige fra begyndelsen. Det har jeg. Hvorfor flyttede du derud? Jamen, det var lidt af et tilfælde, jeg flyttede derud. Jeg kommer fra en mindre by og flyttede til Aarhus, og synes jo, det var fantastisk, at jeg kunne få en bolig så tæt ind på byen, og så alligevel helt ude på landet i nogle fantastiske omgivelser. For det er det. Der er masser af vildt derude. Men jeg opdagede jo, altså grunden til, at jeg flytter i lejebolig, er jo også for at undgå de forpligtelser, der er ved at bo i et hus og eje en bolig. Men ret hurtigt så opdager jeg, at der altså godt nok også nogle udfordringer ved at bo til leje. Jeg undrer mig over, at man bruger sådan nogle materialer som stenmel til at ligge udenfor i stedet for fliser, fordi man slæber dem ind. Og det er jo et sted, hvor der bor halv udsatte og halv for en almindelig boligforening. Og jeg synes, det er noget, at det er svært at holde et hjem, hvor der er stenmel. Og så bliver der brugt nogle fliser i vores køkken og vores, i vores badeværelse og gangen, som er nogle fliser, der egentlig ikke er behandlet, så de suger en frygtelig masse. Så hvis man spilder noget, så trækker det ned i fliserne. Og udover det, så er der elradiator. Og det synes jeg ikke er optimalt at have i en bolig. Altså elvarme i gulvet, det havde der fungeret, men ikke elradiator. Og igen, fordi der bor mange forskellige mennesker, og elradiator kan man altså meget nemt komme til at lægge noget op af. Og ikke fordi det nogensinde har været nogen, jeg ved, der har fået brændt noget af eller noget, men det er alligevel en risiko, synes jeg. Vi har solceller på taget, og det synes jeg er en genial ting. Men ikke, at vi har elradiator. Men som en kombination med solcellerne, det er vel egentlig dem, der skal overtage produktionen af el i store perioder? Ja, det er det. Og det er den eneste varmekilde, eller hvad skal man sige, energikilde, vi har til, det er el. Og det er langt hen ad vejen rigtig godt. Men der er også nogle udfordringer med vores solceller. Der har været problemer med dem faktisk hele tiden. Og der synes jeg, det har været svært at have kontakt med boligforeningen. De er ikke ret gode til at meddele tilbage, når vi opdager, at der er nogle fejl. Jeg synes nogle gange, de negligerer lidt vores problemer, så der går flere måneder. I et tilfælde der er det gået over et år, eller næsten et år, hvor de ikke har produceret nok. Og det er egentlig hver eneste boligejer, der skal holde øje med sine solceller, om de fungerer. Og det er der mange, der slet ikke har overskud til. Det havde været meget bedre, hvis det havde været et fælles solcelleanlæg, så det var delt ud, så alle fik fra det samme. Men det med, at en solceller ikke producerer lige så meget som naboens, hvor vi har fået viden om, det kan gøre forskel med, om der er en fugleklat, eller om der er noget andet. Det kan være skyer, det kan være skygger, men det er bare underligt, det er nogenlunde de samme hus, der er problemer med hver måned. Og det synes jeg er lidt svært, og der synes jeg, det er svært, at man skal forholde sig til sådan nogle ting. For det første, fordi jeg troede ikke, det var noget, jeg skulle forholde mig til. Og for det andet, fordi der bor så mange udsatte også. Og min tanke er, at det er fordi, der er brugt nogle for dårlige materialer. Og byggeriet ikke er godt nok. Der har været nogen ude at kigge på det, også lavet det indimellem. Men det er ikke. Jeg ved ikke af, om det er blevet færdigt lavet. Det kan godt ske. Der har lige været nogen ude at reparere det her inden for den sidste kort stykke tid. Og der kan vi jo håbe, det er i orden. Men jeg ved det ikke. Men det er jo store udgifter, vi har haft på det her år. Og det er jo så gået ind og påvirket budgetterne? Jamen det gør det, helt sikkert. Og vores budget i år, det har kostet næsten 100.000 med solcellerne. Og det er jo så en ekstra udgift. Ja. Du er en af dem, som ikke genopstilles, ja, til bestyrelsen. Det er det, ja. Og hvorfor? Jamen det er fordi, jeg synes, jeg har brugt så mange kræfter på at prøve at få nogle ting, få belyst nogle ting i forhold til bestyrelsen. Eller i forhold til afdelingen. Og primært nogle ting omkring noget, der hedder en etårsrapport, som der er lavet, som jeg er meget frustreret over. Der er ikke, at som jeg ser det, er tingene ikke blevet lavet. Og Østjysk Bolig har vi haft et møde med, har fået at vide, at det er, som det skal være.
og det må vi så tage for gode varer. Men kan du komme med eksempler på ting, du ikke synes er blevet lavet, som står i rapporten? Ja, der er sådan en på vores boliger, der er der sådan en vinge, der går ud. Og i rapporten står der for eksempel, at den skulle være sat bedre, at der er en for stor afstand. Og for mig at se, så kan det jo give en risiko for, at det bliver slidt noget før. Altså den vinge, det er den, som vi for eksempel kan se på? Vi har den ved boligerne, ja, for enden af boligerne, og der, hvor boligerne går sammen. Ja. Ja. Og så er der en af de ting, som jeg synes er svært, det er, vi er nogen, der har fået lavet tilvalgt at få lavet et halvtag, som vi har fået, nogen, der har tegnet, som vi har fået muligheder for at købe og sætte på. Og det har jeg fået gjort, og det er der en del flere, der har fået gjort. Men det kan regne ned bagved den. Det vil sige, at du har et halvtag, hvor du tænker, du har et halvtag, men det er ikke tæt. Fordi det regner ned ved både, når du skal ind i skuret, og når man skal indenfor, hvis vinden er i en rigtig retning. Og det synes jeg altså noget, der kan gøre mig rigtig, rigtig træt. Og der har vi fået at vide, at hvis vi skal have det lavet, så skal det sættes på det, der hedder en PPV, som er en periodisk planlagt vedligeholdelsesplan, der bliver lavet. Førhen er den lavet over 10 år. Nu bliver den lavet over 30 år. Det synes jeg er en rigtig god idé. Vores har altid været lavet over 30 år. Men det er jo en kæmpe ekstra udgift, hvis tingene skal på der. Og der er store udgifter på den i forvejen. Hvad betyder det mere, at udgiften bliver delt over 30 år, eller omkostningerne? Det gør det. Altså, som jeg ser det som tidligere husejer, så er det lidt ligesom at lave et budget, tænker jeg. Og det kan godt ske, at jeg er helt forkert på den. Jeg vil sige, at jeg har haft rigtig, rigtig god kontakt med chefen for økonomiafdelingen. Han har været rigtig god til at svare på de spørgsmål. Og han er nok den, der har været allerbedst af dem, man har oplevet i en vestjysk til at svare. Af dem, jeg har haft kontakt med. Og det tager jeg virkelig hatten af fra. Og det er der mange af hans kollegaer, der kunne lære noget af. Men det svar, som jeg fik dengang, det var, at hvis det skulle laves, så skulle du på PPV'en. Og så jeg ser det som en økonomi, altså hvad skal man sige, et budget, man laver, hvor man siger, jamen jeg skal have skiftet tag om 30 år, det er jeg nødt til at lægge penge til side til. Så de penge skulle gerne være der om 30 år. Og sådan ser jeg ikke vores PPV-budget ser ud. Det synes jeg, men måske er det, fordi jeg ikke forstår det. Jeg ved det jo ikke. Jeg har jo en menigmand omkring det. Men i mit hoved, så hænger det ikke sammen. Og det er noget, der kan bekymre mig i forhold til huslejen fremadrettet. Hvor jeg tænker, jeg skal nok klare det. Om ikke andet, så kan jeg vælge at flytte. Ikke fordi jeg umiddelbart har de store planer om det, fordi jeg er meget, meget glad for min have og det sted, jeg bor som sådan. Boligen er lidt lille, men det andet er jeg glad for. Men jeg kan være bekymret for andre, der bor derude, så man kan svære ved at betale den huslejestigning, der kan risikere at komme, hvis ikke der bliver sat penge nok af til det. En af de ting, som det også er, hvor vi har boet, det er, at vi har boet, hvor der er masser af alléer. Og der har vi egentlig fået at vide, at helt fra starten af fik vi at vide, at vi skulle bare tage om et par år, så forsvandt alt det her vand igen. Vi har jo gået og soppet rundt i vand, når der har været de der store regnbyer. Men hvis man har lidt indblik på det der med jord og hvordan vand det trækker igennem, så forsvinder det jo ikke i lærjord. Hvorimod hvis det er sandjord, så forsvinder det. Og det er også en af de steder, hvor jeg synes, de egentlig har været lidt ligeglade med de ting, vi har sagt, og vi er egentlig blevet, synes jeg, latterligt gjort lidt en gang, når vi har nævnt problemet med vandet. Det er, at det forsvinder jo ikke bare. Men, jeg skal sige, det er lavt nu, og vi har fået lavet et nyt drænsystem, og det fungerer utrolig godt. Der er stadigvæk haver, der er vand i, hvor vi har problemer med vores hække, som går ud, og det var også en af de ting, jeg tænkte ved at bo til leje, at det skulle jeg ikke beskæftige mig med hækplanter, der går ud, men det skal jeg. I starten fik vi at vide, vi får skiftet vores hækplanter, men nu skal vi selv skifte dem. Der står et område, vi må tage dem i, og så skal vi selv skifte dem. Men det er et stort arbejde. Og nogle steder er der mange hækplanter, der går ud. Der er jo det med visitering ud til os, og ja, der synes jeg, det er enormt svært, at der er folk, der bliver visiteret ud til, som har misbrug. Og det synes jeg er svært, når der er nogle mennesker, der er på vej ud af et misbrug, eller der er stoppet af et misbrug, at de ligger simpelthen for tæt op og ned af hinanden, så det kan være for fristende, tænker jeg, at hoppe i. Og det synes jeg er, ærgerligt for dem, der er på vej ud, at de skal bruge mange kræfter på at prøve at undgå at se det og opdage det. Men der hører man jo, at kommunen har jo sagt, at der er nogen, der bliver afvist, fordi ja, deres misbrug er for stort. Og det er kommunen er blevet rigtig, rigtig gode til at visitere ud til. Det er det. Så hvor er fejlen så? Jamen det er jo, fordi boligforeningen ikke kan visitere anderledes ud til, end som man gør til en almindelig boligforening. Og hvis så et projekt nogensinde skal fungere, så er man simpelthen nødt til at visitere anderledes. For ellers så dur det bare ikke.
Fordi hvis man bliver afvist altså fra kommunens side af, teknisk set, så kan du jo stadigvæk stå på boligforeningens liste og komme ind den vej. Så derfor hænger tingene ikke sammen. Så hvis man skulle lave sådan et system, så skulle der komme nogen fra kommunen og nogen fra boligforeningen, men de skulle alle sammen visiteres igennem kommunen som en dispensation. Så kunne du ske det fremadrettet, kunne lade sig gøre. Ikke? Har I været udsat for nogen, der er kommet ind igennem boligforeningen? Jamen det kan jeg jo ikke decideret sidde og udtale mig om andre mennesker, der bor derude. Nej, men altså, der kan være en tanke om nogen, der kunne have nogle udfordringer den vej rundt. Ja, det er der for mig at se. Ja. Ja. Og jeg synes, det er synd for alle parter. Og det samme, så synes jeg, det er synd, at vores afstand til byen er så stor, som giver ekstra udfordringer også. Ikke? Hvis der hørte vi jo dem fra kommunen sige, at de var jo begyndt med, når nogen blev visiteret derud til, at de selv skulle finde derud for at danse et indtryk af. Ja, og det er også rigtigt, og det gør de også, og det, som jeg siger, det er de gode til. Ja. Men der er jo stadigvæk det med, at man kan sige fra kommunens side, at, og det er ikke med dem, der visiterer derud til, det er det hele taget, det der med at lave et projekt, der ligger så langt ud, hvor folk ikke kan komme til og fra. Enten vi skal gå eller cykle igennem stier, hvis ikke man har en bil. Så er der er ikke lys, så vi skal gå igennem noget skovområde, hvor det er helt mørkt. Og nu bliver det vinter, og det bliver glat, og det bliver smattet. Jeg er selv væltet på cykel, fordi at der lige min ekstra cykellygte, den er nemmere gået ud. Hvor jeg kørte ind i nogle store sten, der lå. Og er væltet i noget andet, fordi det bare er spejlglat i noget skovområde, vi skal gå igennem, hvis det er frostvejr. Og vi blev lovet en sti. De lovede en supercykelsti, der skulle gå til Tilst, at den skulle gå igennem vores område, og den skulle være lavet sidste år. Det er den ikke. De har så lovet, den skulle være færdig i slutningen af 17. Det, de har fået lavet indtil videre, det er, at der er sat nogle, som jeg har set, nogle pæle op, hvor der markerer, hvor den skal være, og så sat nogle rør ned i jorden, hvor der vist skal være noget lys, men så er det ikke kommet videre. Og jeg kan være bekymret for, at der ikke rigtig sker noget. Men den supercykelstier, den vil give en øget trafik? Jamen det er jo ikke cykeltrafik, men ikke bil. Så cykeltrafik, jeg har ikke nogen problemer i, at folk kommer forbi, men det er jo ikke, de kommer ikke lige igennem os. Mm-hmm. Vi skal igennem et lille skovområde, men det er ingenting ved siden af det, vi skal nu. Og så ved jeg, at der er nogle folk fra kommunen, der har sagt, jamen vi skal bare gå ned og bruge den anden vej. Altså det, der hedder, så kan vi gå på asfaltvej, og det er også rigtigt. Men så skal vi gå ned på det, der hedder Marienlystvej, og den er snoet, og den er smal, og der er alligevel ingen lys. Så skal vi gå 500 meter for at komme op til Paltern Møllersvej. Og så er vi stadigvæk over 2 kilometer op til en bus. Og den ene af de busstopsteder, hvor vi kun skal gå 1,5 kilometer ned til, den bliver så skåret kraftig, og jeg ved ikke for dato, men det er på grund af, at letbanen den kommer. Ja. Og for at vi kan komme til letbanen, så skal vi altså gå 2,5 kilometer igennem enten smadre eller en vej, der er, hvor bilerne kører stærkt, der er snoet. Ja. Som situationen er nu, hvad er de bud på, hvad der skal til for at få valgt en bestyrelse og få det til at fungere? Det har jeg svært ved at sige, hvad det lige er, fordi der er jo, synes jeg, masser af kræfter, men det er måske lige at have det sidste overskud. Men jeg håber og tror på, at der er en bestyrelse på vej. Jan Nielsen, du har siddet bestyrelsen ude i Storby Landsbyen. Ja. I hvert fald en periode. Ja, i to år. I to år. Ja. Hvordan var det? Jamen, det har været spændende. Det har også været en udfordring. Det første år fokuserede vi rigtig meget på nogle problematikker omkring byggeri, der var, som bestyrelsen følte, at vi ligesom havde brug for at gøre noget ved. Blandt andet var der rigtig meget vand i landsbyen, når det havde regnet. Jeg ved også godt, at der var meget vand udenom landsbyen, men selve i landsbyen, altså ind over vejene, som var meget mudret til, fordi der ikke var asfalteret. Og så var der store problemer med lyset. Og det var faktisk de tre hovedpunkter, vi sådan ligesom arbejdede på, og prøve at tale med boligforeningen omkring og få det udbedret. Det var nogle gange lidt problematisk, men det lykkedes dog til sidst, at få det lavet. Og i dag er der jo en fin asfaltvej, lyset virker, og det vand, der er, må man nok forvente, at det vil der være sådan meget, fordi det er lerjord, så vil der være noget. Jeg ved godt, at man sagde fra starten af, at de her larved, der egentlig skulle optage vandet, at der skulle gå noget tid før, at det ville optage vandet, så derfor var der ikke nogen grund til at dræne.
at det rent faktisk, der er vand i stadigvæk, selvom den tid er gået. Så jeg tror, det var meget godt, der blev drænet. Så der er drænet på alle grundene nu? Nej, ikke på alle grundene, men sådan overordnet er der drænet, sådan så at der er det, må man kalde vandfrit. Også med den diverse situation, vi har i dag, hvor der kommer meget regn, der må man nok forvente, at der skal ligge lidt regn, også i andre folks haver. Men overordnet, så kan man leve med det. Ja. Og asfaltvejen har jo efterfølgende, har vi jo talt med rigtig mange beboere, der er jo ingen, der har givet udtryk for, at det var en dårlig idé, at der kom en asfaltvej. Selvom at der har været nogen, der har kørt lidt for stærkt til at starte med. Det er så stagneret. Ja, men der kom en bum på efterfølgende. Ja, men det er jo så kun på kommunedelen, der er ikke kommet ind i selve landsbyen. Og det er faktisk også et spørgsmål nu, om det egentlig er nødvendigt. Altså folk har ligesom lært, at der er asfalt på, man kan køre stærkt her, det begrænser, hvad der bliver gjort. Og strømmen virker. Førhen var der jo rigtig, rigtig meget problem med strømmen. Desværre gik bygherren jo, som vi ved, konkurs, og der opstod nogle problemer der, i forbindelse med, at de skulle lave de sidste ting, inden de smuttede, og det fik de ikke lavet ordentligt. Og desværre har boligforeningen jo ligesom måtte hængt på det her parti, der ikke var blevet lavet, og der skulle også findes nogle penge til det. Det var en kamp, men det lykkedes at få det i hus. Bestyrelsen brugte rigtig, rigtig mange kræfter på det. Og jeg synes ikke altid, at boligforeningen ligesom var venlig til at se de her problematikker. Kan du komme med eksempler? Ja, men et godt eksempel, det er eksempelvis lyset, som jo vi fik at vide fungerede fint, der var nogle problematikker, hvor vi simpelthen måtte filme hver lampe i hele landsbyen, hver dag en måned, for at kunne lave en statistik over, hvor meget det virkede, og så fremlægge den, så sige, her er beviset på, det vi siger er korrekt. Det burde vi egentlig ikke gøre. Det burde egentlig være en boligforening, der ligesom tog sig af de ting, og så ligesom erkende og sige, her er et problem, det skal vi have gjort noget ved, i stedet for at sige, der er ikke noget problem, for det var der. Men det er så i orden i dag, og det var de tre store ting, som den første bestyrelse, jeg var med i, tog sig af. Men kan man sige, i forbindelse med byggeri, altså okay, man kan så sige 3,5 år, det er længe, men at det har været begyndt at være vanskeligheder? Det er lidt svært. Altså, der var jo vanskeligheder, fordi at bygherren gik konkurs. Mm. Og man kan sige, at efterfølgende har der været rigtig mange etableringer, som ikke var lavet fra starten af, som beboerne sådan set et eller andet sted kom til at betale i form af en højere vedligeholdelse af byen, sådan en større drift per år. Så på den måde er det blevet dyrere for den enkelte beboer i landsbyen og igennem huslejen, og for ligesom at få gjort tingene færdige og kæmpe med alle de her ting. Det har ikke været den førstehjulsbolig. Det har det ikke på nogen måde, og det er en rigtig, rigtig dårlig situation for alle parter. Jeg kunne godt bare savne lidt, at der var nogen, der ligesom kom og sagde og kendte, der er et problem, det skal vi have gjort noget ved. Hvordan løser vi det i samarbejde? I stedet for, at det er en bestyrelse, der hele tiden skal presse på for at få de her ting lavet. For hvis ikke bestyrelsen gør det, så er det et spørgsmål, om det overhovedet var lavet. Nu er vi så inde på bestyrelsen igen. Altså, hvad er trin 2? Hvad sker der med eventuelt at få en ny bestyrelse? Ja, der kommer en ny bestyrelse, som selvfølgelig har nogle andre punkter, man arbejder på, og nogle af de punkter var jo en etårsrapport, blandt andet, som det fremgår af alle referater, offentlige referater, og der var noget med forskellige byggetekniske ting, så nu kan man sige, de tre store ting, der var ligesom ordnet, og så går man selvfølgelig i gang med det der ligger lidt længere nede. Forskellige stisystemer. Arbejdede vi rigtig meget på at få det godkendt til, at man faktisk kunne tilkøbe det til sin husleje. Noget som der i den normale boligbyggeri, der er der jo en ordning med visevært til i form af græsklipning og det grønne område, og der er fliser og stisystemer. Det var der ikke her, og det blev man ikke gjort opmærksom på. Da vi laver kontrakt, og den dag i dag, stadigvæk i den sidste kontrakt, jeg så, står der ikke noget om det. Men det, der så er, det er, så kan man tilkøbe det. Det er sådan lidt en McDonald's-ordning. Du ved, hvad skal du have til? Vil du have en sti? Ja, så får du x antal kroner om måneden i højere husleje. Vil du, og så videre, ikke? Jamen, hvad mener du med sti? Altså fra fællesveje op til hus, eller? Ja, ja. Blandt andet. Mm. Og fra selve hus eller ud til det, som der egentlig skal være fællessti, som, ja. Som hvor der jo er stenmæl, ikke?
Og der kan man sige, at det har været tanken fra starten af, jamen, det passer bare ikke ret godt med, at det skal være handicapvenligt. Det kan man sige, det vil. Men det er så lige meget. Men det er så lavet nu, det man kan, at man kan tilkøbe det. Så er der noget, vi har undret sig rigtig meget over, det er jo, at gulvet ligesom er et gulv, der hverken kan slibes eller noget, det kan kun skiftes. Så det vil, altså, det er sådan, der er nogen, der på et tidspunkt ikke lige har helt, ifølge min opfattelse, det kan godt ske, det ikke er sådan, har helt holdt øje med, hvad der foregik måske. Men overordnet, så er vi ved at være derhen af, sådan, hvor jeg synes, de store ting er ved at være løst. Det har været en lang kamp. Det har været en svær kamp. Vi er ikke helt færdige endnu. Jeg har, efter at have set udsendelsen sidste uge, har jeg jo så måtte sende en mail til vores direktør og bedt om at få de her planer for, at vi kan bygge til. Fordi det er der nogen, der gerne vil, men det har været lidt problematikker i form af tegninger og så videre, og det kan jeg så forstå, det er løst nu, og det er jo glædeligt. Det er dejligt. Hvad var problemet? Jamen, de mennesker, vi har talt med på Østjysk Bolig, har ikke udleveret dem. Vi har ikke kunne få noget materiale udleveret. Jeg tænker, det er en kommunikationsfejl. Den er oprettet nu, så det er jo dejligt. Den huslejestigning, der blev varslet fra 1. januar, hvordan er det gået med den? Ja, det er gået sådan, at man på afdelingsmødet havde det op, og der blev diskuteret forskellige former. Økonomichefen, som var helt styr på det, han sagde, at man ville søge nogle penge hos organisationsbestyrelsen. Nu sidder jeg ikke i bestyrelsen mere, så jeg ved ikke, om det er derfor, at man så har sænket den procentsats. Det virker som om, at der er fundet nogle penge til at støtte vicevært med. Nogle penge, som man i øvrigt for 2 år siden tog af. Og nu skal man så have vicevært igen, så stiger huslejen. Det vil så sige, at det er jo så driften, der er stenen, altså har jo været stenen. Så på den måde, så er det jo en huslejestigning. Altså det, I har derude, det er en social vicevært 30 timer om ugen. Er det korrekt? Og en vicevært. Sådan estimeret 7 timer. Ja, estimeret 7 timer. Ja. Og det har fungeret? Det synes jeg, det fungerer. Ja. Det synes jeg, det fungerer. Lena, som er social vicevært, tager sig af de ting, som jeg forventer, en social vicevært tager sig af. Og viceværten kommer, når man ringer og har nogle problematikker med sit hus. Når det er sådan rent byggesagsmæssige ting, så går det selvfølgelig lidt højere op, ikke? Ja. Så hvis man skal se fremover, eller frem efter, så er alle de fejl og mangler, eller en stor del af dem, som måske ikke skulle have været der, så er de udbedret. Og der har været rigtig, rigtig mange fejl og mangler. Mange af dem er lavet. Der er stadigvæk nogen, som også er nogle udfordringer. Vi har altså nogle hus stadigvæk, hvor der er problemer med strøm og med grupperne, der simpelthen ikke virker. Og det er jo noget, som beboerne naturligvis, inklusive mig selv, er nervøs for, at når det engang skal laves, at det bliver bare kommer ind under den normale vedligeholdelse. Og så er det jo netop derved, at vi kan sige, at der er en huslejestigning, som er på grund af de byggetekniske ting, der ikke var i orden fra starten af, da byggeriet blev lavet. Man kan også se, hvis vi tager den langsigtede vedligeholdelsesplan, den der bliver kaldt PPV, der har man sænket indbetalingen til per år, og de penge er så gået i den normale drift. Så når den stiger der, vil der komme en huslejestigning. Så man har altså kun de samme penge, der er i denne her pulje, og så kan du så putte den, hvorhen du vil. Uanset hvad, så bliver det en huslejestigning. Det er faktuelt. Altså. Hvor er smertegrænsen med hensyn til husleje i? Det har jeg svært ved at svare på, fordi at der er nogen, der er pensionister. Mm. Så er der nogen, der er førtidspensionister. Og så er der nogen, der er socialt udsatte, som får en anden sats igennem boligsikring eller boligydelse, eller hvad det hedder. Og så er der nogen, der har et regulært arbejde, som ikke får noget hjælp nogen steder fra. Så jeg tror faktisk, det er forskelligt, hvor smertegrænsen går. Hvor vil den være for dig selv? Men det er ikke. Altså, jeg tænker. Det har jeg svært ved at svare på. Jeg er jo rigtig glad for at bo der. Jeg er rigtig glad for at bo der, fordi der er have. Og man skal også huske, at huslejen ville jo egentlig have været lavere, hvis det var, at man havde bygget mange flere huse på den samme grund, og måske 2 i højden. Det har man ikke gjort. Så det koster altså noget at have det her frirum og det her friplads. Og det gør det altså.
og det vil jeg faktisk godt betale lidt for. Så de tænker, det er okay. Det er små kvadratmeter. Det er en høj husleje. Per kvadratmeter er det en af de rigtig høje i Aarhus. Men jeg får til gengæld meget grønt område, så for personligt synes jeg, det er okay. Jeg synes ikke, huslejen er okay, men jeg vil gerne betale det. For jeg bor tæt på byen, jeg har noget grønt område, og det er det, der betyder noget for mig. Og huslejen er omkring de der 4.000 plus på uge. Ja, det er sådan lidt over 4.000 kroner. Jeg kan ikke huske, om det er 4.100 eller hvordan det er. Og så er der plus forbrug, hvor vi jo har solceller, der så skulle hjælpe lidt til. Der har så været nogle forskellige korrigeringer af solceller sådan fra højere sted, der gør, at det ikke er den samme fortjeneste at have solceller i dag. Det kan jo boligselskabet jo ikke vide noget om, at man vil gøre det. Men det er rent el, og det koster lidt. Sådan er det. Det har også kostet at få en anden varmekilde ind. Får I en ny bestyrelsestabel på benene derude? Det håber jeg. Det håber jeg, vi gør. Mit eget grundlag for at trække dem fra bestyrelsen var faktisk, at der skulle være rum til at kunne komme nogle nye til, sådan så der kom nogle andre folk på, ligesom at løfte de forskellige opgaver. Jeg tænker, nogle af de svære opgaver, de er løst. Og nu er det tid for mit vedkommende til at trække mig, og der kunne komme nogle nye til. Der er ikke valgt en bestyrelse. Jeg tror, der kommer ind. Jeg tror også, det er nogle gode mennesker, der kommer ind. Både fra boliglisten og den sociale liste, hvis man kan sige sådan, ikke? Altså fra kommunen af. Så det er fortrøstningsfuldt.